Dette er en guide til forsøget kaldt Sølvspejlet. Det første der gøres er at der hældes 5 ml 2,4 dimetrophenylhydrazin-reagens i et reagensglas. Bagefter tilsættes der nogle dråber acetone, og til sidst skal man røre rundt i det. Tolerance test vil nu blive udført. Start med at hælde 5 ml 0,1 molær sølvnitrat i et reagensglas. Tilsæt så 2 til 3 dråber 2 molær natriumhydroxid. Derefter tilsætter man en lille mængde 2 molær ammoniakvand. Og til sidst tilsætter man så 3 til 5 dråber benzaldehyd. Nu skal man så lave den kvalitative analyse. Det gøres ved at vi fylder 4 reagensglas med 5 ml 2,4 dimetrophenylhydrazin-reagens. Der tilsættes så 4 unavngivne kemikalier, og til sidst vil man udføre tolerance test på dem.